nummer 2, og altså udtaget til eliteskud, er katalog nummer 16, Electric Dancer, efter Electric med pulvershoppen Miss Evergreen som mor. Morfar er prins Map fra Linda og Paul Erik Frederiksen i Holmegård. Tillykke med det. Også her er du almindelig tiltalende, velrejst, udtryksfuld og maskulin. Meget velgående følg. Vi glæder os til at se jer på Williamsborg. Og vinderen, bedste hængsteføl blandt de naturbetonede føl, katalog nummer 143, Klostergården Salvador, efter Sanduit, med Midtvest Ibilejt som morfar fra Bolette Vand i Roskilde. Det er et meget tiltalende hængsteføl, fuld af hængstekvalitet, der er kæmpe store rammer i føl, vender helt rigtigt i sin front og er overlejet gående. Og til hele holdet vil jeg gerne sige tak for kampen, tak for fremstillingen. Det er jo under alle omstændighed fremragende følge, når man når frem i finale-ringen. Det var dejligt at se.